Hey, ja. Jeg har siddet og arbejdet lidt på mit lektie igen. Det er lang tid siden, jeg sidst har snakket om mit lektie på min channel, og det er også fordi, det har stået rimelig stille. Det er mere, det var jo ligesom ude, og det fungerer, og folk bruger det osv. Men dengang jeg lavede mit lektie, var det lavet som et program til Samrita, som der egentlig kun var tiltænkt, at det skulle være til hende. Og det kan man også godt se. Det er lidt noget juks i koden. Det er meget svært at ligesom få et overblik over koden. Og så er det heller ikke sådan, at selve programmet, der decoder skemaet osv., det er f.eks. min server, der gør det. Så det vil sige, at den skal først hente skemaet fra lektion, så skal den sende det over til min server. Og så skal min server køre det igennem og sådan noget. Og det er et værd rod. Så det synes jeg ikke rigtig længere, at det skal være sådan. Og jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave det om. At prøve at lave det rigtig godt og lækkert og have en masse nye funktioner. Så det jeg er i gang med at lave er essentielt en version 2, som faktisk er lavet helt fra bunden af. Jeg har smidt alt ud, eller det er så ikke smidt ud, vel, men jeg har smidt alt ud i den her version her og lavet det helt fra bunden af. Og nu kan jeg faktisk. Det er fordi, det sjove er, at når folk ser mine programmer og sådan noget, eller for eksempel mit spil, så er folk sådan her, hvilke programmer du brugt til at lave det der? Og det virker lidt, som om mange tror, at når du skal lave et program, det eneste du gør, det er, at du starter et program op, og så gør du sådan her, klik, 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 så der starter programmet. Not true. Ligger meget i det, udover bare lige at have et program til at lave det. Jamen ja, programmet, det eneste det gør, det er bare at compile din kode, og selvfølgelig alt det så vidt, have en masse libraries og sådan noget, du kan bruge. Men det er selvfølgelig den iPhone, så det er Xcode, men der er ikke så meget andet. Men hvis vi prøver, nu kan I få lov til at se, hvordan mit lektie 2.0 ser ud lige nu og her. Og det er sådan et stadie, I nok ikke har set ret mange programmer, hvordan sådan noget kan se ud, når det faktisk er under udvikling. Det her, det er så langt, som jeg er nået lige nu med mit lektie 2.0, efter, hvor lang tid? 4,5 timer eller sådan noget. Prøv at se. Meget interessant, ikke? Der kommer bare nogle pop-ups, hvor jeg ligesom kan se, at jeg har fået nogle. Det her, det er den nuværende dag, man er lige nu i. Får vi team-idéerne og så videre, kan vi se, at den kan hente skemaet succesfuldt. Succesfuldt og not. Og så er der faktisk ikke mere. Se. Og det sjove er, at folk har troet lidt som, at det at lave et app, det er magic. Det tager ingen tid. Det er bare lige at trykke nogle knapper igennem, at det lige ligner som om. Men det der, så langt det er nået på 4,5 timer, og der har jeg gjort sådan, så jeg har lavet en rimelig god codebase, altså en rimelig god bund til det, så det ikke er noget værd sjusk, det jeg har lavet. Og så kan den lige nu, der henter den lektielisten, så du har din seneste lektier, og den henter skemaet, så den har alle ugerne på én gang, i stedet for det her lort, man skulle hente hver uge individuelt. Så nu bliver det sådan, du bare kan simpelthen blive ved med at scrolle og sådan noget der. Men, så nu kan jeg se, intet interface eller noget som helst til at vise det endnu. Og det her, har jeg også tænkt på, hvordan jeg vil designe det. Det her er min første idé. Det er simpelthen, at der er en, når du starter op, så har du en indstilling-knap her. Så bare det i min lektion, og så kommer der to lister for eksempel, hvor der står i dag, skal næste dag, så er hele et schema der. Så kan du trykke se hele schema, og hvis du scroller lidt ned, så kommer din lektion, så kan du se alle. Og så kan du simpelthen scrolle ned og se dit fravær eller sådan noget stil der. Det ved jeg ikke helt endnu. Den idé har jeg måske lidt skrottet for at have taget den her lidt mere normale idé med. At du ligesom, her har du indholdet, og så har du en tabbar, der skifter mellem schemaet, lektion, opgaver, du skal aflevere osv., altså afleveringer, og dit fravær, så måske kan se en liste over det fravær, du har osv. Og så lige så snart den er i gang med at hente selve dataen til den visning, så får du bare sådan en der. Og så kan den selvfølgelig gemme dataen og sådan noget, fordi nok se, hvis vi tager den her frem igen. Kan nok se, der er ikke noget, der bliver hentet der, for den bruger bare data, der den allerede har i forvejen, og sådan den gemmer det osv. Så ja, og lige nu fungerer det faktisk rigtig, rigtig godt. Bare nu taber jeg iPhone på gulvet, det var ikke så godt. Men lige nu fungerer det faktisk rigtig godt. Og ja, det er mere, godt se, det er sådan lidt rundt på gulvet lige nu, ikke? Det er sådan lidt rodet. Og sådan er det i starten. Og måske så viser jeg lidt flere af de her videoer, så I kan ligesom følge lidt med i udviklingen. Og så vil jeg også gerne høre, hvad I synes til ideen, hvis nu at det bliver lavet sådan her. At det med, jeg ved, der er en del af jer på min channel, der bruger mit lektion, så hey, det kommer til at direkte hen mod jer. Men gør sådan, at du trykker, at du har schema, lektion, afleveringer og fravær her. Og selvfølgelig
i den her version her, noget I ikke kan se i den her, det er fordi, når du åbner det første gang, så kommer der en login-skærm, hvor du skal vælge skole, og så taste din, din brugernavn, din kode, og så bruger den til at logge ind på, så du får hele login-ting med, og der kommer nok, der kommer også til at være en funktion eller sådan noget, den stik, hvor du bare kan trykke åben lektion hjemmeside, som logged-in-bruger, så der også er auto-login og så videre. Men alt det andet bliver hentet som en logged-in-bruger, så der kommer mulighed for at kunne se dokumenter, og alt det der, det kommer i det. Så ja, ellers vil jeg bare sige mange tak for at I så med, og jeg håber I kan vide at se lidt af hvad jeg sidder og laver, for jeg tror der er mange, der er tit nogen der er nysgerrige med det, og der er også tit mange der er nysgerrige med hvordan jeg laver et app, og det med hey, nu giver jeg lidt indblik i hvordan jeg laver de her apps her, fordi det er nemmere sagt end gjort bare lige at lave et. Så ja, mange tak for at I så med, se jer.